Engang var frihed og tryghed forbeholdt de få. Mens de mange arbejdede hårdt og levede kort. Dybe sociale og økonomiske forskelle prægede Danmark. Men flertallet af danskerne ønskede forandringer. Og gennem årtier kæmpede de sammen for sociale fremskridt. De skabte et fællesskab, der forandrede Danmark. Vi fik ret til ferie, adgang til uddannelse, barselsorlov og 37 timers arbejdsuge. Vi flyttede til boliger med lys og luft. Vi har i fællesskab skabt et velfærdssamfund med høj grad af lighed, med gratis skole og med lægehjælp til alle. Vi har adgang til børnehaver, uddannelsesstøtte og ældrepleje. Det har lært os, at fællesskab fungerer. Og det er godt at huske på, når der skal skabes sociale fremskridt i det 21. århundrede. For vi kan ikke tage fællesskabet for givet. I de her år oplever vi, hvordan uligheden igen stiger, og hvordan spekulanter har kørt hele samfund i sænk. Folk, som ingen nogensinde har stemt på, kan ruinere hele lande og kaste tusindvis af mennesker ud i arbejdsløshed. Nedskæringer og reformer har ramt syge, arbejdsløse, unge og ældre. De siger, at det er nødvendigt, at vi ikke har råd til velfærd i fremtiden. Men de tager fejl. Velfærdssamfundet skaber nemlig ikke kun større økonomisk lighed og tryghed. Det skaber også en stærk og sund økonomi. Det er lige præcis de samfund, som har prioriteret velfærden, og som har en høj grad af lighed, der klarer sig bedst. Derfor kæmper Enhedslisten for velfærden og for vores fællesskab, fordi vi sammen kan skabe mere frihed, mere tryghed og en bedre og mere bæredygtig økonomi. Fordi fællesskab fungerer.